Så blev det juni måned, og jeg er sikker på, at du er rigtig spændt på at se, hvad det er for nogle kort, jeg har trukket til dig. Men inden jeg går i gang, så vil jeg starte med at sige, at det her det er en generel læsning. Og for at få budskaber kun til dig, så vil det altså kræve en privat læsning. Så kontakt mig enten ved at gå ind via mit website under Vicky Tarot, eller gå ind på Facebook eller smid mig en mail. Alle mine kontaktoplysninger er i teksten under videoen her. Det er også her, du finder link, så du kan udregne dit måne eller dit ascendanttegn. Og det er også her, jeg skriver, hvad det er for nogle kurser, jeg afholder, og hvad der ellers er af workshop osv. Når det så er sagt, så har jeg altså brugt de her skønne kort, Edgar Allan Poe tarotkort, i dag. Og de bringer dig altså ind i en mystisk verden med noget detektivarbejde. Det er en magisk verden, og jeg er sikker på, at du kommer til at være helt vild med det, kære skytte. Når det er sagt, så lad os komme i gang med din juni måned. Skytte, når jeg kigger på din juni måned, så ser jeg, at dit tema er mønternes dronning. Mønternes dronning taler om at kende sit værd og højne sit niveau. Kjolen er rød. Rød er farven, vi standser for i trafikken. Det er i øvrigt også den røde farve, der træder igennem, når det er, vi kigger på medicin. Æsker, hvor der er nogle ekstra ting, vi skal være opmærksomme på. Så du skal altså være lidt særlig opmærksom på dine behov, kære skytte. Det kan godt være lidt svært, det kan godt være lidt sart, og det kan godt være en lille smule skrøbeligt, når at du får mønternes dronning her i juni måneden. Når jeg går ind og kigger, så ser jeg altså, at du har brug for en pause. Dit her nu kort, det er eneboeren, og eneboeren, han er altså taget ned til stranden, hvor han funderer over livet. Han er ved at slå, jeg tror han er ved at slå smut, men hvad er til fald, så står han hernede ved stranden og er lige ved at finde ud af, hvordan jeg ligesom skal navigere i tilværelsen. Når jeg går videre, så ser jeg altså i tiden op til i dag, så har du virkelig været on fire. Og jeg har altså lyst til at sige, for nogen, der vil det altså handle om et lidt iltert temperament, der dukker op. Det er altså den første indskydelse, der slår mig. Når stavenes konge, han dukker op, så taler vi altså også om at være on fire og være klar til at skabe forandringer. Der skal altså ske noget andet nu. Du er simpelthen nødt til at kende dit eget værd. Og for at du kender dit eget værd, så er du nødt til lige at gå i ene rum. For jeg ser altså, at der er nogle grænser her, der er blevet overtrådt. Kigger jeg på din udfordringsposition, så får du de 10 stave. De 10 stave, det er et overbelastningskort. Du er overbelastet. Du er lige ved at drukne. Oven i købet, så er dit hold bare sejlet afsted uden dig. Og du kan se skrækslagene til, mens du bare synker langsomt. Så det der skal til nu, det er altså noget handling. Det er slut med at være passiv. Men kære skytte, hvordan tager du handling? Hvordan tager du handling, så du ligesom finder vejen fremad? Kigger jeg på dit bundkort, eller ikke dit bundkort, kigger jeg på dit underbevidsthedskort, så får du stjernen. Stjernen taler om at nå ud og række ud efter sine egne ønsker og behov. Du kan næsten se, at hun har haft hånden i vandet og forsøger at gribe fat om det. Så noget af det, der er håndgribeligt for dig, det er altså det, du følelsesmæssigt mærker. Det er også det, der er svært, men det er det, der er håndgribeligt for dig. Det er her, forandringen kommer til at ske. Stjernen hjælper med at bringe lys over land. Stjernen hjælper dig med at bringe stabilitet og sikkerhed. Men hun er altså også meget målrettet og fokuseret. Og det, jeg også lægger mærke til, når jeg ligesom kigger, det er, at hun har den her blå kjole på, farven blå.
symboliserer helbred, symboliserer, det er næsten den her lidt lyseblå farve, og lyseblå, man plejer at sige, bag skyerne er himlen altid blå. Altså, så der er altså noget omkring det her med at være noget mere bevidst om, hvad dine drømme er, hvad dine behov er, og gøre noget mere af det, der gør dig glad. Månen dukker op, det har altså lidt været et tema for de læsninger, der har været indtil videre. Jeg tror, du er det tredje tegn, som jeg læser lige nu. Og månen dukker op som en halv ost på det her kort. Så der er altså nogle ting, du ikke helt vil erkende over for dig selv, kære skytte. Der er nogle ting, nogle skyggesider, om du vil, som der vil være godt for dig i den her periode, hvor du alligevel er ved at have fat i dit inderste, der vil det være godt lige at få kigget på, hvad kan jeg selv gøre for ikke at havne her igen, for ikke at være ved at drukne. Og der er altså nogle ting, når månen dukker op i den her skyggeform, så er der altså nogle ting, du ikke helt vil erkende over for dig selv, og det kan altså godt være en lille smule svært. Jeg plejer at sige, at månen på mange måder repræsenterer vores spejlbillede. Hvad er det, vi vil erkende, og hvad er det, vi i virkeligheden farver væk eller udtvæger, når vi kigger os i spejlet? Hvad er det, vi nægter at kaste lys på? Der er altså noget, at for at du kan få det ønske, du drømmer om, for at du kan få den her balance inde i dig, særligt på et følelsesmæssigt plan, kære skytte, så er du nødt til at kaste lidt lys på de her skyggesider. Og det kan godt være lidt svært, men det kan være nødvendigt. Kigger jeg videre, så får du stavenes page. og grunden til, at jeg griner, det er, at stavenes page i det her tilfælde bliver jagtet af djævlen, apropos skyggesider. Djævlen, han symboliserer alt det, der hedder dårlige vaner. Det er den sociale arv, når den er værst. Det er vores skyggesider, når vi nægter at indrømme over for os selv, at der er nogle ting, der skal ændres. Det har altså været lidt et tema for måneden, at vi skal kigge lidt lys på det, der kan være lidt svært at håndtere. Men du får også sværdenes konge, og sværdenes konge taler altså om, at du har rent faktisk evnen til at stille ind. Svær, som sagt, alt det, der sker kognitivt, alt det, der sker op i hovedet, op i tankens magt. Og når sværdenes konge dukker op i din nære fremtidskort, så har du altså det, der skal til for at kunne løse de her udfordringer, den her konflikt, uanset om den er inde i dig, eller om den er i forhold til et andet menneske, eller i forhold til noget, der sker i dit liv. Summa summarum, så har du i hvert fald evnerne til at række ud, du har evnerne til at formidle, så der rent faktisk kommer noget konstruktivt ud af den her udfordring. Det næste kort, det er de syv bægre, og det er altså ret interessant, fordi I har alle sammen fået de syv bægre indtil videre. Det eneste kort, som løber i igen. Og de syv bægre taler igen om skyggesiden. Vi har månen, der ryger op af kortet her igen. Skyggesiderne, som er i fokus. Så for at du kan få, hvad du ønsker, for at du kan få ro i dit system, så er du simpelthen nødt til at kigge på dig selv. Ja. Du er nødt til at kigge på dig selv. Og det kan godt være, at du får øje på noget, du ikke har lyst til at se eller erkende. Men
Men det er bare sådan, at når månen dukker op, så er det jo lidt den her barske sandhed. Så kan vi ikke gemme os bag facaden længere. Og men er du klar til at kigge indad? Er du klar til at kaste lidt lys på dine egne skygger? Så sker forandringerne. Lykkehjulet. Så sker forandringerne. Og faktisk så bliver det lidt, det er lidt interessant, fordi jeg har godt nok lidt lysøjne lige nu, men jeg kan se, vi har et kompas, og udover vi har et kompas, så har vi også et ur. Og så er der en bille, en kæmpe bille eller en kæmpe kakelak. Eventuelt slå det op, hvad kakelak betyder. Det kunne være lidt interessant at vide, hvad kakelak betyder. Har du googlet det, så må du rigtig gerne skrive det i kommentarfeltet, for det kunne være, andre fik gavn af at vide det. Jeg ved det desværre ikke, men det vil jeg lige skrive bag øret, fordi det var da helt sikkert noget, jeg selv skal finde ud af. Men summa summarum, man kan næsten se, vi har billen, men det ser næsten ud som om, at den sådan griber ud om kompasset. Så for at du får kommer tilbage på rette spor, så er du altså nødt til at få kigget på nogle af de her skyggesider. Og det bliver altså ikke nemt. Ja, det er en tough en at sluge. Det bliver ikke nemt. De ni svær. Det kommer til at skabe nogle spekulationer og nogle bekymringer. Og netop fordi du også får sværnes konge, som er noget, der vil være godt at være opmærksom på, kære skytte, det er, om du går for meget i forsvar. Om du er lidt for hurtig til at krybe i offerrollen. Så jeg vil sige til dig, hellere vent med at sige noget, til du er sikker på, at det er... at du helt har styr på, hvad det egentlig er, der skal siges eller formidles. Fordi det er altså lidt svært inde i dig i juni måned. Der sker altså en proces, og den her proces, den kræver, at du tør at få kigget på nogle af de udfordringer, som du står overfor. Og nogle af de udfordringer, du står overfor, handler rigtig meget om dine egne skyggesider. Din egen snupsten, dine egne dårlige vaner. Ja. Det, der heldigvis er godt, det er, når jeg kigger på de sidste to kort, så får du får de fem bærer, og de fem bærer taler om det her med at sørge. Og det er lidt interessant, at vi har en mand, der sørger ved hans kones død eller gravsted. Og han har rent faktisk det fulde bære foran sig. Så han kigger der trods alt på mulighederne. Og der har vi Eleonore, der er død. Og hun symboliserer døden. Så der er altså noget med at få distanceret dig for det, der ikke længere gavner dig inde i dig. Og indtil at du får kigget på de her, lad os kalde dem indre dæmoner, som den her kamp, den her konflikt, der er inde i dig, før du ligesom tør at kaste lidt lys på det, der sker inde i dig, før vil du ikke opleve, at den her balance kommer, som du så inderligt ønsker. Men det der er det gode, det er, at når døden træder op så tydeligt, som den gør her, så taler vi altså om en transformation, noget nyt, der skal til at ske. Døden kommer med en afslutning. Så er vi begraver noget. Så hvad er det, kære skytte, du bør få begravet her i juni måned? Går jeg videre og kigger på dit orakelkort, så får du kortet 2 Accessed Masters Create Open Communication.
Så der er altså noget omkring kommunikationen, både på et spirituelt plan, men også på et meget mere jordisk plan. Kortet har nummer 2, toer taler om valg, beslutninger. Det kan altså være en lille smule svært at træffe beslutningerne. Så måden, hvorpå det kan være nemmere at belyse din vej, det er ved at bede om hjælp. Sige, hov, kan du ikke lige hjælpe mig? Eller bede om en god ven, veninde, en familiemedlem, eller en, der kender dig rigtig godt, til ligesom at kaste lidt lys på dig. Det jeg også har lyst til at sige, det er, at du kan se, hvordan at han næsten healer sig selv, og han er i sit eget lys. Det hele sker i dit hoved, kære skytte. Så det er også i dit hoved, at healingen skal finde sted. Der er noget, du er nødt til at finde fred med. Og hvis du lægger mærke til det, så tager han altså hånden op foran sit hoved, samtidig med det her enorme lys kommer. Så du har altså muligheden for at hele dig selv. Går jeg videre, så får du også kortet fest, giv slip og have det sjovt. Så måske at det her det handler om, at du er blevet for seriøs. At du hiver fast i gamle handlemåder, gamle mønstre. Og du glemmer at get loose og have det sjovt. Det sidste kort, du har, det er påfuglen. Hæv dine standarder. Og hæv dine standarder taler altså om det her med også at forvente noget mere af dig selv og af andre. Vi har alle blomsterne, som nærmest vokser ud af ørerne på hende. Så jeg har altså lyst til at sige til dig, kære skytte, lytter du på det, der bliver sagt? Der kan opstå en genforening her, hvis du vel er mærket lytter på det, der bliver sagt. Vi har de to påfugle, der kærester lidt på hovedet af kvinden. Igen, det er hovedet, der er i fokus. Det er i dit hoved, at fokuset er. Sværnes konge, han kan altså godt have sit forsvar. Så vær opmærksom på, hvad du gør der af tanker, og husk at give dig selv lidt fri en gang imellem, og have det sjovt. Men der er i hvert fald en stor transformering til dig her i juni måned. Måske er det på tide at lægge pegefingeren i skuffen, og så sige ja til skytten. Ja, fordi du fortjener alt det bedste. Det var simpelthen, hvad jeg havde til dig for den her omgang, kære skytte. Tusind tak, fordi du så med. Tak, fordi du deler med dine venner. Fordi det kunne jo være, der var en af dem, der sad derude og havde brug for lige netop det her budskab. Tak, fordi du kommenterer. Det betyder alverden for mig. Og det giver altså også et godt indblik i andres liv, når det er, at du lige kommer med en kommentar i kommentarfeltet. Så tusind tak for det. Send mig endelig en besked, hvis der er, du ønsker at få en læsning. Du kan se priser og ydelser osv. på mit website, og det kan du se ved at trykke ind på linket. Men kan du nu have en helt igennem vidunderlig juni måned. Vi ses i næste måned til en ny læsning. Ha' det godt. Hej!